Jo, alle sammen, der Harmon her. I dag så vil jeg gerne lave en hurtig videorespons til Kronososas video omkring billige alternativer til dyrespil, som I kan klikke hernede i beskrivelsen, eller et eller andet sted her i videoen, som I kan klikke på og se. Jeg vil anbefale, at I ser på den, hvis I leder efter nogle gode alternativer i hvert fald, til gamle spil i hvert fald. Så, jeg vil bare tilføje to ekstra ting, som I kan kigge på i hvert fald, som også er blevet billige. I kan se her, den første hedder Sonic Gems Collection. Hvad hedder der? Er der 9 forskellige spil her, som I kan kigge på. Og her er det så Sonic CD, Sonic the Fighters og Sonic R. Plus nogle ekstra spil her, som I kan i hvert fald kigge på. Og at de bliver ekstremt billige. Jeg mener, jeg købte den her i Laserhesten for mindre end 100 kroner. Ellers så kan I finde den andre steder, som er meget, meget, meget billigere på nettet. Det er i hvert fald den ene, og den anden, det er så en generelt Sega Mega Drive Collection, som I kan se her, hvad for nogle spil den har. Sonic 1, Fantasy Star 2, 3 og 4, Echo the Dolphin osv. Så ja, det er jo bare en hurtig video, jeg vil lige lave, og jeg håber i hvert fald, I kunne bruge den her hurtige video til noget. Det er i hvert fald bare de her to spil her, collections, jeg gerne vil have fortalt jer om. Så vi ses det næste gang. Peace!